se vores klamme skole. Og her på ham. Nu ser du lige hendes hånd. Oh my god. Jeg kan sige, man kan se dig. Det er Emma. Det er mig. Hallo piger. Ja. Ej, Anna, den der. Ej, jeg kan seriøst ikke se. Det her var... Det må Anna falde lige. Nå, brækkerne! Anna, hun er virkelig mærkelig. Hun er virkelig mærkelig. Ball! Anna, nu siger jeg stop. Jeg gider ikke at sige det. Anna, Anna! Run to me. Okay, hej alle sammen og velkommen til den her video. Pigerne vil åbenbart lave en video, jeg ved ikke hvorfor. Noget som Anna, hun så lige før.